Jeg kører helt op i røven af den, så bare vær klar på det. Bare vent til du til vi holder næsten stille, eller den vender sig om, eller et eller andet. Ja, jeg ser den. Helvede er. Lige fra der. Ja. Ja, der er en homie, der skyder på os. Jo, skyde. Nej, jeg ramte over. Hvor sagde til? De er ude og tage striders ud. De sidder begge to i en bil. Ja, vi lige tager en striker. Ja, hvad skete der? Åh, Thomas, for computer crashed igen. Ikke? Ja, jeg ved det godt. Det sagde den. Kom vi lige til os i øst. Bare kør op på bakken, så vi holder lige. Bare kør op på bakken, så vi holder lige. Humvee, 120. Ja, ser jeg. Jeg er klar. Der kommer en, der kommer en, der kommer en Humvee. Det er jo sådan dig. Ja, lige meget. Vi tager den her. Ja, okay. Jeg skal lige vide det. Ja, men du skal sætte lav med den her. Der er fjender til os, 160. 165. Bare lad være med at skyde, hvis du kan. Ja. Den er nede, den der. Lad os bare køre videre. Der er en crow til os vest. Vest? Yep, vest. Bagved os? Yep, den kørte den vej ud mod village. Nå, men jeg har frag bag, så kan jeg lige gøre den der. Yes. Oh.